Starte er gået. Hvis den er sat, tag det nu. Lidt mere med hånd. Der skal klappes, der skal klappes. Og jeg tror, hold nummer 18. Nej, hold nummer 18 overhælder. Og der sker en skidt med hold nummer 19. Hold nummer 18 er i finalen. Yeah, sådan mig. Pas på jer selv, venner. Pas på jer selv. Det er så hurtigt,